Og velkommen til, Tommy. Tak for det. Hvad skal du i dag? Jamen, jeg skal over skydive. Og hvordan kan det være? Jamen, jeg er jo en adventure sky, så der skal lidt spænding på, så vi skal op og lige prøve sådan et spring. Er du nervøs? Nej, stille og roligt. Og håndfladerne, de er okay nu? Fuldstændig fint. Fantastisk. Fuldstændig tør. Det bliver så godt. God tur. Ja, tak for det. Så er vi ved at være halvvejs, Tommy. Ja. Hvordan har du det? Fint. Ja. Nervøs? Nej, jeg synes også, du sidder og smiler. Det er fantastisk. Ja. God tur. Tak. Thank you. Velkommen tilbage på jorden. Tak for det. Hvordan var det? Jamen, det var da helt vildt. Ja. Amazing. Du var god til at nyde det under det frie fald, lagde jeg mærke til. Jamen, det var helt vildt. Ja. Puha. Så nu skal øren bare lige poppes ud her.